I nyere versioner af PowerPoint har man også muligheden for at tegne. Dette er lettest med en touchskærm eller en digital pen, men musen kan også gå an. Jeg vælger menuen Tegning, klikker Tegn med fingeren og vælger en pen. Så er jeg klar til at tegne. Når jeg er færdig, klikker jeg her, og jeg kan igen bruge PowerPoint normalt.